Jobs bog kapitel 5. Fortsættelse af Elifas' tale. Råb kun, giver nogen dig svar, og til hvem af de hellige vender du dig? Tidorens harme koster ham livet, tåbens fred bliver hans død. Og ned i vers 7. Men mennesket avler kvide, og gnisterne flyver til værs. Nej, jeg ville søge til Gud og lægge ham en sag for mig, for ham. For ham, som udøver ufattelig vilde under og uden tal, som giver regn på jorden, nedsender vand over marken, for at løfte det bøjet højt, så de sørgende oplever frelse. Han, som krydser de kloges tanker, så de ikke virker noget, der varer, som fanger de vise i deres kløgt, så de listiges råd er forhastet. I mørke rager de, selvom dagen famler ved middag, som var det nat. Men han frelser den arme fra sværet og fattig af stærkes hånd, så det bliver håb, for den ringe ondskaben lukker sin mund. Held den mand, som revser sig Gud. Ringagt ej den almægtiges tugt, til han sårer, og han forbinder, han slår, og hans hænder læger. 6 gange redder han dig i trængsel, 7 går ulykken uden om dig. Han frier dig fra døden i hungersnød, i krig fra sværets vold. Du er gemt for tungens svøbe, du lærer af voldstod og hungersnød, og frygter ej jordens vilde dyr. Du har pagt med markens sten, har fred med markens vilde dyr. Du kender at have dit telt i fred, du mønster din bolig, og intet fattes. Du kender at have et talrigt afkom, som jordens urter af dine spiger. Graven når du i ungdommens kraft, som næ føres op, når tid er inde. Se, det har vi gransket, således er det. Det har vi hørt, så vid også det. I det her kapitel fortsætter den her Elifas med at fortælle Job, at det nytter ikke noget at råbe, og det nytter ikke noget at være bitter, og det nytter ikke noget at bede om døden. Fordi det er sådan en tåbelig handling, der ikke gør noget, men han burde søge Gud i stedet for at bede ham om at ligesom give ham frelse og redde ham ud af det, han er i. Og han minder ham også om, at der er noget godt i at blive revset af Gud, den almægtige. Og han siger, at Gud er ligesom den, der ligesom sår og forbinder, og hans hænder ligesom rækker ud. Men at ofte, langt de fleste tilfælde, så redder Gud et menneske fra trængslen og fører ham forbi ulykkerne. Op til 13 gange er det nævnt her af forskellige ulykker, som går udenom mennesket. Alt fra døden og hungersnød og at man har tryghed i sit telt, altså i sit hjem, og at man er herre i sin bolig, og man har et godt afkom, og man har urter, og man har det godt. Så ufattelig mange gange, så går ulykken jo forbi, og nu rammer den jo én gang. Så det Job også burde forstå af det her, er at nu er det ramt, og nu må han acceptere, at Gud revser ham for, hvad han har gjort. Han må have gjort noget, og der er kun én vej, og det er at gå til Gud og bede om tilgivelse og bede om, at Gud må rette det op og hjælpe det på vej. Og det helt stærke i det her er jo, at den her mand er ufattelig. Altså han har forstået nogle mekanismer i livet, som egentlig er noget, vi ikke længere forholder os så meget til. Og det er det her med, at vi kan være i livet på en velsignet måde, men vi kan også ligesom miste den velsignelse. At Gud agerer lidt ind i livet, helt ned i detaljen nogle gange, og han beskytter os mod livets fare, men at han nogle gange også lader det ramme os. Og den her mand, Elifas, har en helt konkret opfattelse af, at det er den måde, Gud virker på. Så mange gange, når ulykkerne raser omkring os, og vi ser, vi slap for det, det blev ikke os, der blev ramt af det den her gang, så er det som om, vi ånder lettet op og kan se, at Guds hånd har beskyttet os. Men så kommer der andre gange, hvor det rammer os, og der må vi så se indad og se, hvad vi har gjort, og hvor vi har svigtet, så at Gud har svigtet os. Så han hænger det hele op på sådan en årsag sammenhæng, at du svigter, så bliver du svigtet. Men ofte, på trods af dit svigt, så redder Gud dig, beskytter dig mod det onde, så Gud er mere gavmild. Men du skal også regne med, at Gud kan revse, og Gud kan være hård i sin opdragelse af dig. Så han siger lidt til ham, det her skal gøre, at du bliver faktisk en dybere troende, end du har været. Du skal ligesom gå endnu mere ydmygt til værks. Du skal styrke dit bånd til Gud på en meget, meget stærkere måde. Så han vil gerne have, at Job ligesom retter op på sin fejl, så at han kan komme fri af det, der har ramt ham.
det er meget interessant at se den her religiøse mands ligesom oplevelse af godt og skidt i den her verden, som udtryk for, at det er Gud, der ligesom har en plan med det, eller prøver at ligesom gøre noget for menneskets liv. Altså som om, at den Gud elsker, han tugter. Det som der er i salmer, i ordsprogenes bog. Og at Gud, han ligesom gør det for din skyld egentlig. Eller det, der rammer dig, er for din skyld. Så det skal du bare lære af og gøre brug af, i stedet for at være bitter, eller vende dig væk, eller ønske døden og være sådan fortvivlet og håbløs. Det er bare om at gøre de rigtige ting. Og det er sådan nogle psykologisk religiøse syn, som måske er tabt i dag blandt os moderne mennesker, at vi ikke forbinder det, der sker for os omkring os og i verden, med at det her er at den måde, Gud vil have ting fungerer på. Og når vi ikke gør det, så går det galt. Så hver gang vi viger, så går det galt. Så vi er nødt til at følge den her Guds plan. Det er i hvert fald den måde, han fremlægger det på over for Job. Og i næste kapitel skal vi høre Jobs svar til den her Elifas, den ven, som egentlig prøver at hjælpe ham.